Geoffrey, vi står her ved Rungstedlund Karen Blixen Museet i Danmark. Rigtig mange danskere vil gerne besøge Karen Blixen Museum i Nairobi efter en safari. Hvad er der særligt ved museet dernede? Det er et specielt sted, hvor næsten alle gæster, der har været på safari, vil gerne besøge danskere. Det er en besøg, der tager cirka en time. Så kommer vi ind i huset, og vi kan se hans møbler og alt muligt. Det er en fantastisk sted. Og så har vi parken derude, og bjergen, en gongbjerg, hun kan godt lide. Det kan man se fra parken. Vi tager billeder, måske besøg fabrikken, hans kaffefabrik, og så kører vi videre. Det tager cirka en time, og det er meget, meget populært stop.